Hvis du ytrer dig, eller sætter virkelig hård spørgsmålstegn ved noget med hensyn til religionen, så bliver du set rigtig meget ned på, og der skal ikke særlig meget til, før du bliver udelukket. For 4 år siden traf nu 18-årige Niklas Reuter en beslutning om at melde sig ud af Jehovas vidner. En af de væsentligste grunde, det var alle de der regler og lov, og det må du, og det må du ikke. Hensyn til, at man ikke måtte gå til fester og drikke alkohol og være sammen med piger og sådan nogle ting. Det synes jeg ligesom ikke rigtig var særlig fedt, nu man er 14 år gammel. Men valget om at melde sig ud havde sine konsekvenser. De personer, som jeg kendte fra Jehovas vidner, som egentlig var mine gode venner, og jeg troede så, at de var mine gode venner, men da jeg så meldte mig ud i Jehovas vidner, så ville de ikke snakke med mig mere. Men det er ikke kun venner, Niklas har måttet give op på. Hele min fars familie er Jehovas vidner, så vi har ligesom også kortet kontakten til dem. Ja, dem alle sammen faktisk. Niklas kan godt sætte sig ind i, hvorfor hans gamle venner stadig er en del af Jehovas vidner. Jeg tror, en stor del af det, der holder Jehovas vidner til Jehovas vidner, det er det fællesskab, det bringer med sig. Fordi det er faktisk et hyggeligt fællesskab. Men han er glad for sit valg. Nu når jeg holdt op, har jeg meget mere ret til min mening, end jeg havde før. Jeg føler også selv, at grunden til, at jeg er god til at stå stærkt i mine meninger, er fordi, at jeg tog så hård en beslutning i så ung en alder om, at ja, egentlig sådan i gåsøjne skuffe hele min familie.